Der er valg i fagforeningen DM, og jeg stiller op til ny forperson. Jeg vil gerne svare på nogle af de vigtige spørgsmål, som er blevet stillet i valgkampen. Skal DM udvikle nye, visionære forslag til, hvordan vi skaber et mere bæredygtigt arbejdsliv i fremtiden? Ja. Er der brug for akademikere til at sikre en veldrevet offentlig sektor til gavn for vores allesammens velfærd? Ja. Er der brug for flere grønne eksperter, som ved, hvordan vi får bedre biodiversitet og rent drikkevand i hanerne? Ja. Er drastiske uddannelsesforringelser opskriften på et stærkt samfund i fremtiden? Nej. Er det et problem for os alle sammen, når politikerne svækker den frie forskning, der kan levere viden, som skal løse fremtidens udfordringer? Ja. Er det virkelig i 2024 nødvendigt, at DM fortsat arbejder på at påpege og bekæmpe diskrimination og forskelsbehandling på arbejdsmarkedet? Ja. Kan DM med vokseværk og fusioner være et stærkt fællesskab for alle vores medlemmer? Ja. Har vi brug for nogen, som har forstand på den digitalisering, som med høj hast forandrer vores samfund? Ja. Er der nogle af de fag og brancher, som DM's medlemmer arbejder indenfor, som jeg ikke har nævnt endnu? Ja. Er de så mindre vigtige? Nej, for vi skal skabe en stærk fagforening sammen. Så derfor opfordrer jeg jer til at gøre jeres indflydelse gældende. Jeg vil gerne være alles forperson. Stem til valget i DM og gør det nu. Valget lukker mandag morgen.